Okay, og nu skal vi Chris røre i det. Så man kan bare se, at den lugter konsistent. Dejligt hvidt. Nej, nej. Altså, nu vil vi lige skifte tøj og rulle op, og jeg synes ikke, vi skal skændes mere, ikke? Det er der aldrig sket! Bjørn, hvor mange gange er du faldet? 245, man. Skal vi cirkus? Okay. Det, der sker i cirkus, er ikke så spændende. Så nu ser vi Alex og Chris' køkkenprogram. Hej, mit navn er Alex. Og jeg er Chris! Og velkommen til Chris og Alex' køkkenprogram. I dag skal vi lave skummelmælk, Og til det skal vi bruge en skål minimælk. og jordbærsyltetøj. Vi starter med at tage mælk i. Og så rører man. Og så tager man syltetøj i. Og så rører man igen. Nu bliver det sådan. Og så drikker man det i et shotsglas. Ham der er jo hyggelig. Jeg har kigget på det gennem hele forestillingen, man. Nå, du ser ud til forestillingen. Skal vi tage hjem? Ja. Okay. Jeg glemte boarding for mig. Kommer lige om straks. Okay. Nej, det er sikkert ikke noget. Det er faktisk noget. Jeg må redde Skaterboy. Men først. Popcorn. Og nu må jeg redde Skaterboy fra Birkenstein. Yes, det er fint! Nej! Superpowers activated! Fløde? We don't get fooled again. Don't get fooled again.
Ja. Det var dø. De er også vildt tæt. Hun tuder, fordi hun er luder. Uden penge.